Hej, jeg vil gerne udlede ligningen for en plan i rummet. Hvis vi starter med at have P0, som er et punkt i planen, og så har normalvektoren til planen n, alfa, er vi egentlig interesseret i at finde ud af, hvad der skal gælde for P, for at det ligger i planen. Hvis vi kalder P0 x0, y0, z0, og P x, y, z, og n a over b over c, hvor x0, y0, z0 skal være kendte koordinater, som altså et punkt vi kender i forvejen. For at P så skal ligge i planen, må det så gælde, at vektor P0, P, skal stå vinkelret på normalvektoren til planen alfa. Det gør den, hvis P0P prikket sammen med normalvektoren giver 0. Vi ved fra vektorregning, at P0P, vektor P0P, har koordinaterne x minus x0 over y minus y0 over z minus z0. Altså kan vi skrive det ud ved at vi ved, at a over b over c er koordinaterne til normalvektoren, sådan her. X minus x0 over y minus y0 over z minus z0 prikket sammen med a over b over c er lig med 0, hvis P ligger i planen. Her har vi egentlig en ligning, som er meget god, men den vil vi gerne skrive ud yderligere. Så hvis man regner det her ud, så giver det så A, altså det her er det samme som det jeg skriver nu, A x minus x0 plus B y minus y0 plus C z minus z0 er lig 0. Og det kan vi yderligere skrive ud formen ax plus by plus cz plus d er lig 0, hvor altså d er lig minus ax0 minus by0 minus cz0. Og nu har vi altså en ligning for en plan i rummet. Nu vil jeg så prøve at lave en opgave, hvor man skal beregne ligningen for en plan i rummet på den her side. For at kunne beregne ligningen for en plan i rummet, skal man have tre kendte punkter, som ikke alle tre ligger på samme linje. Ud fra de her tre punkter, B, som har koordinaterne minus 1,1,6, A 0,3,4, C som har 2,0,2, kan man finde to vektorer, hvorfra man kan finde en normalvektor ved at finde deres krydsprodukt, og man har også et kendt punkt i planen, og derved kan man som vist på foregående side, så finde en ligning for planen. Hvis jeg først finder to vektorer, AB og AC. AB er lig B's koordinater, eller A's koordinater trukket fra B's koordinater, så altså minus 1 minus 0 over 1 minus 3 over 6 minus 4, hvilket er lig med minus 1 over minus 2 over 2. Og nu skriver jeg lige det længere nede. Og AC's koordinater, vektor AC, er lig med punkt C, eller punkt A's koordinater, trukket fra punkt C's koordinater. Så det må være 2 minus 0 over 0 minus 3 over 2 minus 4, hvilket er lig med 2 over minus 3 over minus 2. For at finde normalvektor til den plan, vi leder efter, skal jeg så finde krydsproduktet af de her to, fordi vi ved, at krydsproduktet står vinkelret på både vektor AB og vektor AC. Ja. Det er jo lige meget, hvad for et af krydsprodukterne jeg finder,
fordi begge krydsprodukter er normalt vektorer til planen. Det her er så lige med 4 minus pause, Stine.